Ja, hej alle mine pets. Og ja, det er det, jeg kalder jer nu. Undskyld, kameraet bevæger sig lidt. Nini, kan du ikke lige holde stille? Ja. Du behøver ikke at vise dit ansigt. Oh, I'm sorry. Well, okay. Ja, i dag skal jeg lave 10 ting, I ikke vidste om mig. Okay, nogle af jer ved det nok godt. Men okay. Mit yndlingsdyr er hunde og ulve og heste. Her i torsdags fik jeg 3 heste. Ja, jeg er rigtig glad. Jeg har selv 2 hunde, og jeg elsker bare ulve. Ja, fordi hunde de stammer fra ulve og alt sådan noget, ja. Det var facts 1. Okay, facts 2. Det er, at jeg elsker bare kød. Kød. Elsker det. Jeg er en kæmpe ædedolk. Ja, så det er fedt nok. Facts 3. Ja, og den bedste facts er jo til sidst. Men ja. Facts 3 om mig. Mine forældre de er skilt, og det har de været lige siden jeg var 2 år. Men jeg er jo kun glad for det, fordi så behøver jeg ikke at høre på dem skændes. Og hvis de ikke var blevet skilt, havde jeg aldrig med min papfar eller min papmor, og så havde jeg aldrig fået min lillebror. Ja. Nå. Facts 4. Nå, ja. Okay. Jeg går i 4. klasse. Ja. 4. klasse. Facts 5. Ja. Jeg er ikke den type, der kun har én bedste ven. Jeg har flere bedste venner. Men min allerbedste veninde, jeg ved, det ser med derude. Jeg siger ikke lige hendes navn. Men okay. Ja. Okay. Facts. Ja, jeg kan ikke vise 6. Men okay. Facts nummer 6. Nummer 6. Ja. Min mor, hun havde kræft, da jeg var lille. Hun har en sygdom, og så jeg støtter knækcancer. Jeg har stadig billeder fra dengang, hun havde kræft. Ikke fordi hun har kræft nu. Hun er helt fin og normal og sød. Men det var hun også dengang. Hun havde bare intet hår på hovedet. Intet. Og jeg begyndte sådan set lidt at få tår i øjnene, når jeg ser de billeder på min computer. Og ja, nu skal vi ikke tale det. Nummer 7. Ja. Okay. Mit første kæledyr, det var sådan set en albino-kanin. Og hvis I ikke ved, hvad en albino-kanin er, så er det en hvid kanin med røde øjne. Det lyder rimelig spooky. Eller spooky, men det lyder lidt mærkeligt. Ja. Så. Men nej, det var faktisk ikke engang en kanin. Det var faktisk en kat. Og så fik jeg en hund, og så fik jeg en kanin. Og så fik jeg et hamster. Så fik jeg fisk. Nej, så fik jeg et hamster mere. En kanin, fisk, hund. Ej, nu skal vi ikke snakke om det. Ja. Okay. Jeg er 10 år. Om 2 måneder har jeg fødselsdag, hvor jeg så bliver 11. Okay. Wow. Ja, okay. Og det var jo nummer 8, tror jeg. Ja, det var nummer 8. Nummer 9. Ja.
Jeg elsker naturen, og jeg hader virkelig folk, der bare sviner naturen til. Det er helt forfærdeligt. Så stop med det, jeg derude, der gør det. Stop. Bogstaveligt talt, det er dumt. Okay? Ja. Så er vi nået til facts 10. Ja. Hej. Hold kameraet. Ja, jeg holder det også. Undskyld. I'm really much sorry about this. Jo. Jeg hører altid høj musik. Og ja, det var faktisk 10. Jeg elsker virkelig høj musik. Det er så... Altså, jeg elsker bare musik. Som Not About Angels. Og alt sådan noget, ja. Ja. Og nu kommer lige en lille info om den her kanal. Den her kanal, det er bare en lille begynderkanal. Jeg laver måske en ny kanal, hvor det så ikke er den her LPS, jeg bruger. Der er det en anden en Collie, jeg bruger. Og nej, det er ikke den der lidt af og videre en. Og ja, den har jeg. Jeg har også LPS Nikis figur. Altså Nikki på figur. Men nej, det er heller ikke den. Det er en helt speciel Collie. Whee! Så er jeg rigtig glad. Nå, håber I nød videoen. Den, hvor lang tid er der gået? 6 minutter. Faktisk 7 minutter nu, og 2 sekunder. Okay. Så tror jeg, det er tid til at stoppe den. Så, nå. Så ses vi. Hej.